Den næste øvelse er med til at arbejde med de muskler, der er med til at holde skulderbladene tilbage og skuldrene tilbage i den ideelle stilling. Så med det, hvis du sætter elastikken fast omkring skulderhøjde, og tager fat der, hvor det er, du kan mærke, at elastikken er i spænd. Yes. Så løfter du albuen op til siden. Så er meningen, at vi skal trække albuerne tilbage og sænke skulderbladene mod hinanden. Okay? Og så strækker vi armene igen. Så du trækker tilbage med begge arme. Samler skulderbladene så meget som muligt. Og kommer frem igen. Så vidt som muligt, forsøg at holde skulderbladene sammen på vejen fremad også. Så du kan mærke, at det hele det glider kontrolleret frem. Så med det, du holder skulderbladene sammen. Lige præcis. Yes, det var det.